Hej så folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille noget Car Wars Tycoon, og lad os touch to claim. Og så er der at begin working. Så får vi customers. Og hvad koster den næste? Den koster 500, og vi får alligevel 200 for den. Og det koster 1000. Hvad får vi? Får vi 200 for den også? Ja, ja. Og så har vi lige, når den næste kommer. Så har vi lige. Så kan vi hyre mekanikeren, og så skal vi vente igen. Men nu får vi vel flere penge, gør vi ikke? Per gang. 320 per gang. Så. Og næsten. En bil til. Nej, vi har jo 100 i forvejen, så vi har jo nu. Hvad er det, der siger sådan? Og hvad koster den næste? Den koster 1000. Det har vi råd til nu. Så skal vi åbne en garagelinje til. Og 2000, så har vi den garagelinje til. Vi skal have det, der giver penge først. Altid det, der giver penge først. Det var da en irriterende lyd. Så åbner vi en garagelinje der. Og så tager vi bare en af dem. Lad os se. Skal vi alligevel købe? Lad os bare købe parkeringspladsen. Jeg tror altså lige, jeg slår den der lyd fra. Det der bliver jeg da irriterende af. Så må jeg sætte noget musik på. Så kan vi opgradere den her over. Så vi får noget flere penge. Og nu har vi det næsten. 3, hvad var det, det kunne koste det næste? 3.250. Det har vi nu. Og hvad koster det næste? 3.750. Det har vi nu. Så skal vi have 3000, så kan vi åbne en linje mere, og så kan vi begynde at opgradere det næste. Kan vi bare lige passe på, at vi ikke bliver kørt ned. Så 6000 for den næste opgradering. Op, pas dig på.
Hvad har vi nu? Hej, mekaniker. Og 6.000 til næste. Det har vi nu. Så vi har tire replacer. Det er godt nok mange, man skal have, hvis det er en til hver job der. Sådan der. Og oliechangen. Og næste kostede 9.000. Har vi det? Jamen, det kan ikke tage så lang tid at få. Nu. Så kan vi hyre mekanikeren. Den anden koster 9.500. Så det skal vi have. Da. Sådan der. Så har vi 9.500. Da kan vi opgradere den her. Det har vi nu. Ah, pastor på. Og olien. Hvorfor har du egentlig spildt olie? Jamen. Nå, så kan vi jo begynde at fokusere på det andet. Kan vi ikke? Binding walls. Tire shack. Workbench. Working. Walls. Chairs. Money stack har vi ikke råd til. Plants har vi råd til. Og disk har vi råd til. Kan man sidde der? Ja, man kan. Buy all barrels. Buy toolbox. Buy garage door. Garage door. Det har vi lige præcis ikke råd til. Det får vi da bare. Sådan der. Garage door, og vi har sikkert ikke råd til den sidste. Barriers. Ja, bare stå på. Barriers. Begynder det lige noget. Der er et eller andet derovre. Giver det penge? Carvers 1, 11.000. Lad os lige prøve at åbne den og se. Ja. Sådan der, fordi hvis det nu giver penge. Tre tusind. 2.000. Bare starter car. Ja. Og den anden koster 40.000. Og hvad koster den her nede? Den koster også 3.000, så vi køber lige den her væg. Og den der kan vi godt købe. Hvorfor kan vi ikke købe den? Så køber vi den her.
Og vi har 0 penge. Jeg kigger på den forkerte. Så er det klart, at vi ikke kan købe noget som helst. Så går vi da bare lige over og samler. Og der er masser af penge. Vi tager uf. Jeg kunne godt tænke mig bunnystacken også. Og så samler vi lige nogle flere penge. Jeg kan godt lide den her raccoon, fordi den er... Man skal vende lidt, men man skal altså heller ikke. Det er meget fine priser. Toolbox. By wall 3. Så er den her sådan set færdig. Er den ikke? Så er det bare det, som det hele handler om. Carwashen. Og den sidste bil, selvfølgelig. Jeg tror, vi åbner den toren først. Og så bruger vi pengene på spinneren. Så har vi ikke råd til. Og så tager vi wall. Det har vi råd til. Så må vi lige nå at samle nogle flere penge. Der er vi slet ikke råd til. Spinneren. Waterspæren. Spinneren. Og waterspæren. Og hvad har vi så mere råd til? En spinner, har vi råd til den? Nej. Vi har råd til en væg. Og så har vi vist ikke råd til mere. Nej. Så må vi tilbage og samle penge ind. Jeg tror, de der spændere og de andre ting, de gør, at vi får flere penge for dem. Så lad os lige gøre det på den her over også. Væggene, eller det er en udendørs bilvask. Vi kan altid vente med væggene. Tænk, hvis man bygger sådan i virkeligheden. Vi starter med at bygge det indenfor, og så kan vi altid vente med væggene. Nå, lad os færdiggøre den første herover. Nej, lad os købe spinderen herover først. Og lad os så se, hvor langt vi kan nå. Nå, der var en spinder til. Der var en wall til, og så kan vi... ikke nå særlig meget mere. Så må vi hen og hente nogle flere penge. Vi må hen og hente nogle flere penge. Og så det sidste, vi skal købe, det er en væg. Eller stor røv. Et tag. Og hvad kan vi ellers købe her? Vi kan passe dig lige på. Jeg er ved at bygge. Og et tag. En væg. Og så har vi ikke råd til mere. Pas dig på. Det er et farligt arbejdsmiljø, det her. Sådan der. Men så mangler vi jo kun den sidste. Garbage. Og den koster så alligevel også lidt. Og selvfølgelig et bil, der koster 40.000. Lad os lige kigge. Det kunne jo være, der var noget herude bagved, men det tror jeg ikke. Kan jeg zoome ud? Det kan jeg ikke engang. Jeg kan ikke engang zoome ud.
Nå. Så kan vi åbne den sidste carwash. Den koster altså alligevel også lidt. Er der overhovedet noget, vi kan købe? Ikke noget som helst, vi måtte være sammen med flere penge. Og så gør vi det samme som før. At vi køber alle de der spinner og washer og hvad de ellers er først. Spinner, watersprayer, spinner. Og så har vi ikke råd til mere. Så må vi tilbage og samle flere penge ind. Og så tager vi watersprayer og spinner. Og så tager vi ingenting, fordi vi har ikke råd til nogen ting. Vel? Nej. Vi skal tilbage og samle penge ind. Og løb og samle penge ind, simulator. Og der var der alligevel en del penge. Ah, bare stå på, taxa. Du må ikke køre mig ned. Også dig, taxa. Wall 1. Roof. Wall 2. Og så har vi ikke råd til mere, vel? Nej, vi skal tilbage samme penge ind. Og der er wall. Bare stå på, taxa. Kom så, jeg vil gerne have de her penge. Så jeg kan bygge den her færdig. Ah, pas så på, politibil. Bare wall 3. Wall 4. Og så er den her sådan set også færdig. Så mangler vi... Hvad står på, bil? Og så mangler vi bare 40.000. Det har vi da lige om lidt, har vi ikke? Der var i hvert fald de 20 af dem. Der mangler vi bare de næste 20. Og der er ikke noget på tavlen, vi skal lave. Kan man gøre noget med computeren? Nej, man kan ikke gøre noget med computeren. Der er vi de... vi mangler. Sådan, der var de 40.000. Så kan vi prøve næste bil. Det er svært at styre. Ja. Men så vil jeg sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner og bekendte. Husk at abonnere og subscribe for fremtiden på min kanal, og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.